Hej, og velkommen til denne korte produktvideo. I denne video vil jeg præsentere vores helt nye touchskærm til Nico Home Control. Vil du gøre dit hjem virkelig smart og vigtigst af alt let at styre, så er den nye Nico Home Control touchskærm lige det, du har brug for. Det, der virkelig adskiller denne nye generation, er brugeroplevelsen. Takket være den redesignede grænseflade er alting hurtigere og mere intuitivt. Der skal bare et enkelt tryk til. Og så er der designet. Smart, moderne og minimalistisk er blot nogle få nøgleord for denne nye touchskærm. Den passer perfekt ind i et hvert hjem og gør det naturligt og ubesværet at styre dit hjem. Den største fordel. Fra et centralt sted bevarer du uden besvær kontrollen over hele din installation. I komfort kan du styre dit lys, temperatur, gardiner og meget mere. Alt er let at justere og kontrollere. Sikkerhed og adgangskontrol rækker ud over komfort. Hold dit hjem sikkert og beslut, hvem der kan komme ind i dit hjem. Enkelt, smart og intuitivt. Med energi får du et klart indblik i dit energiforbrug. Du kan styre din energi smartere og reducere dine omkostninger. Fordi touchskærmen er kablet, fungerer den mere pålideligt end en smartphone eller tablet. Det er hurtigt og nemt at integrere den i din eksisterende Nico Home Control installation. Den kommunikerer via et UTP eller STP-kabel, og du kan enten forsyne den med strøm via power over Ethernet eller med en separat 24 volt strømforsyning. Som nævnt tidligere, leveres den nye touchskærm også med en fuldstændig redesignet brugerflade. Det har aldrig været nemmere at styre komforten. Du kan tænde og slukke lyset, dæmpe det eller endda skifte farver præcis som du vil have det. Temperaturen i hvert rum, den er helt under din kontrol, så hvert rum føles helt perfekt. Motoriserede persienner, skodder, solafskærmning og gardiner er alle nemme at betjene, og forbundne systemer som lydafspillere er kun et tryk væk. Energistyringen er lige så gnidningsfri. Du kan holde øje med din energiproduktion og dit forbrug, optimere det og endda styre lagring. Derudover er alle dine tilsluttede systemer som billadere eller HVAC-opsætninger nemme at styre direkte fra touchskærmen. Med adgangskontrol er du altid med i det hele. Du kan besvare indgående opkald eller tjekke ubesvarede opkald direkte fra din udendørs videodørstation og nemt se og administrere alle dine Nico Home Control notifikationer, alt samlet et sted helt uden besvær. Alle Nico Home Control funktioner understøttes fuldt ud, så du nemt kan styre hele din installation med komfort, adgangskontrol og energistyring samlet et sted. Brugergrænsefladen er ikke kun blevet redesignet, men som slutbruger kan du også vælge mellem et lyst eller mørkt tema, alt efter din personlige præference. For at runde af, den nye Nico Home Control touchskærm lader dig styre din installation som en professionel. Den har en 10-tommers HD-skærm med en opløsning på 1280 x 800 pixels, så alt fremstår skarpt og tydeligt. Skærmen er lysstærk og tilpasser sig automatisk til lyset i dit rum. Den leveres også med en redesignet brugergrænseflade, og du kan vælge, om du foretrækker det lyse eller mørke tema. Du kan også nemt vælge, hvilke funktioner du vil have tilgængelige på din skærm. Den er bygget med helt nye teknologier for at levere en sikker, fremtidssikret softwareløsning. Sikkerhedsopdateringer leveres i produktets salgsperiode og i op til 5 år derefter. Tak fordi du så med. Hvis du gerne vil vide mere om den nye Nico Home Control touchskærm, kan du læse alt om den i vores online manual på guide.nico.eu.